Når vi mediterer, så er der 7 sådan grundlæggende, helt centrale indstillinger af mindfulness. For det første, så er vi ikke dømmende. I hverdagen, der har vi det med hele tiden at kategorisere vores oplevelser som gode, dårlige, spændende eller kedelige. Vi synes godt om eller synes ikke godt om det, vi oplever. Det kan let gøre os meget kritiske, både med hinanden, men også med os selv. Når vi træner mindfulness, så øver vi os i bare at være observerende og neutrale. Vi er opmærksomme på det, der sker lige nu og her. Vi dømmer hverken os selv, vores tanker eller følelser. Vi observerer bare, når de opstår. Og skulle det så ske, at vi begynder at vurdere en oplevelse, altså at vi for eksempel mærker, at det klør på næsen og tager os selv i og synes, det måske er irriterende, jamen så lader vi også bare følelsen af irritation være en oplevelse. Altså vi dømmer ikke os selv for, at der opstår en følelse i os. Og så er vi tålmodige. Tålmodighed, det er en dyd i mindfulness. Vi har rigeligt travlt i vores hverdag, hvor vi gerne både skal holde os unge og smukke, vi skal pleje karrieren, måske kærligheden, og selvfølgelig være online på de sociale medier, ligesom vi måske også skal følge med i, hvad der sker i tv-serier og ude i verden. Men der behøver ikke at ske noget hele tiden. Alle øjeblik behøver ikke at være fyldt med handlinger og tanker. Og ved at træne vores tålmodighed, så træner vi vores sind til at være mindre anspændt, mindre angstfuldt og stresset. Derfor der behøver du heller ikke at stresse, hvis ikke du synes, der sker noget, når du mediterer eller er mindful. Det er faktisk en meget stor del af øvelsen. Særligt her i begyndelsen vil du måske sikkert mærke en masse uro, når du bare skal sidde stille i flere minutter og observere. Men efterhånden, som du får mere øvelse, så vil du mere og mere kunne mærke den ro, som det giver. Så handler det om at være tillidsfuld. Vi lever i en verden, hvor både venner og familie og ikke mindst medierne er fyldt med gode råd til, hvordan vi bør leve vores liv og til, hvordan vi bør tænke og agere. Men i mindfulness og i meditationen, der øver vi os derimod kun til at lytte til det, vi som I selv oplever og have tillid til alle vores egne oplevelser. Mærker du for eksempel smerte i dit ben, jamen så har tillid til, at det er det, du føler, i stedet for måske at tænke, at der ikke er nogen grund til at føle smerte lige nu og her. Ved at vi anerkender alt det, vi oplever i meditationen, og uden at dømme os selv og vores oplevelser, så øger vi langsomt og gradvist tilliden til os selv, og til de fornemmelser, som vi får. Det er også med til at øge opmærksomheden på vores mavefornemmelse, altså at vi kan fornemme noget mere sådan intuitivt, fordi vi tillader os at lytte til det, vi mærker. Og så er vi ikke stræbende. Fra vi står op og til vi går i seng, så er det næsten altid noget, vi skal. Men sådan er det ikke i vores meditation. Meditation, det er at ikke gøre. Vi skal bare være og observere. Derfor er det også vigtigt, at vi ikke har et mål, mens vi mediterer, sådan som vi nu skal være mindre stresset, eller vi skal have hovedet tømt for tanker. Selvfølgelig er det helt okay, at vi ønsker positive effekter af at meditere. Det skal vi nok også få. Men når vi mediterer, så er der ikke noget mål, vi jagter. For så snart vi jagter noget i meditationen, så bliver vi også meget hurtigt dømmende. Lad os sige, at vi bliver grebet af en tankerække. Jamen så kan vi måske hurtigt komme til at slå os selv i hovedet. Nu har vi igen mistet fokus og koncentration og alle de her ting, man nu kan bebrejde sig selv for, når målet nu bare være at sidde og observere. Men det er en del af processen at blive grebet af tanker og så skulle finde tilbage til igen bare at observere. Så i stedet for at slå dig selv i hovedet, så øv dig på at acceptere, hvad end det er nu og her, du oplever, helt uden at stræbe. Og så skal du nok nærmest helt dig selv nå dit mål med meditationen. Og så gælder det om at være accepterende. I hverdagen, der kan vi bruge rigtig meget energi på at kæmpe imod, hvordan tingene nu er. Vi kan prøve at fornægte eller fortrænge, at vi er sure, at vi er kede af det, eller måske at vi har smerter. Vi prøver måske at tvinge situationer eller vores tanker til at være sådan, som vi ville ønske, at de var. Det kan kræve rigtig, rigtig meget energi, men alt det kan vi slippe på i meditationen. Fordi gennem meditationen, der træner vi vores accept ved at tage hvert øjeblik, som det kommer. Så vi accepterer alle de indtryk, alle de tanker, vi får, som de er, i stedet for, hvordan de måske burde være. Vi står måske helt sikkert vores selv rigeligt i hovedet til dagligdag, så prøv at betragte den her meditation som sådan et frirum. Dit første skridt er at acceptere, hvordan tingene er her og nu. På den måde, der træner vi også vores evne til at overskue alle de ting, der foregår i os og omkring os, når vi ikke mediterer.
Og være nybegynder hele tiden. For hvert øjeblik er nyt. Det kan godt være, at vi igennem vores liv har haft millioner af tanker og følelser og kropsfornemmelser. Men den tanke, som vi har lige nu, og den følelse, vi sidder med lige nu, den opstår nu og her. Og er der kun et øjeblik, før den er væk, noget nyt opstår i os. I mindfulness, der træner vi vores opmærksomhed på at observere det, der opstår nu og her, ved at betragte det som noget nyt. Man kalder det beginner's mind i mindfulness. Tit betragter vi og bedømmer vi ting ud fra sådan en gammel viden, og det forhindrer os ofte i at se tingene for det, de er. Og i stedet så oplever vi, hvordan verden måske, eller vi føler, verden ser ud sådan igennem et filter af, hvad vi allerede har haft af oplevelser. Det er lidt som vi talte om i forhold til det her med at være i et being mode. Der kan det være enormt svært at fokusere på det, vi oplever her og nu, når vi hele tiden sætter det i relation til, hvad vi forventer og hvad vi tidligere har erfaret. Der er ikke noget galt i, at vi har en forventning til, hvordan for eksempel vores venner opfører sig og er. Men i meditationen, der træner vi vores nysgerrighed i, at det her øjeblik måske kan byde på noget helt andet, end det vi tror og forestiller os. Derfor går vi også til hver meditation, som om vi slet ikke har mediteret før. Hver meditation er ny, ligesom hvert øjeblik er det. Og hver meditation byder på nye oplevelser, som vi tålmodigt, åbent, nysgerrigt og ikke dømmende studerer. Den sidste af de 7 grundlæggende indstillinger i mindfulness, det er at give slip. At kunne give slip, det er sådan en helt afgørende ting i meditationen, fordi vores sind har det med meget gerne at vil holde fast på tanker og følelser. Hvis de er rare, så kan vi godt måske prøve at forsøge at lade dem vare længere. Hvis de er ubehagelige, så kan vi måske begynde at vende og dreje dem for at finde ud af, hvad der gik galt i et forsøg på at ændre på noget, eller måske beskytte os selv imod, at noget det gentager sig. Det kan også være, at vi vælger at skubbe noget væk, fordi det virker svært eller er farligt. Men i mindfulness, der accepterer vi, at det er der. Vi anerkender det lige frem, og så giver vi slip og venter opmærksomt og nysgerrigt på det næste, der dukker op. Mange af os tror, at det at holde fast gør os stærke, men nogle gange er det at kunne give slip, lyder et meget berømt citat fra en tysk-schweizisk digter og forfatter, Hermann Hesse. Det er den styrke, vi træner os selv til at få ved igen og igen at lære at give slip. Det er de 7 grundelementer, og jeg ved godt, det er en hel del at holde styr på, men vi tager lidt af gangen, og vi arbejder med de enkelte elementer igen og igen undervejs. Og det gode er, at de alle sammen hænger sammen. Hver gang vi går til en meditation, så gør vi det ikke dømmende, uden forventninger til, hvordan meditationen bør være. Vi træner vores tålmodighed, selv når vi kommer på alt det andet, vi kunne lave end bare sidde stille og observere. Hver meditation, hvert øjeblik og hver observation er ny, og derfor betragter vi alt som en nybegynder hele tiden. Vi er tillidsfulde over for os selv og alt det, vi oplever i meditationen, og vi stræber ikke efter et bestemt mål eller en bestemt tilstand. Vi er bare. Vi accepterer derfor også alt det, vi oplever i meditationen, tanker, følelser og fornemmelser. Og når vi ikke dømmende, tålmodigt, tillidsfuldt, ikke stræbende, accepterende og med en nybegynders tilgang har observeret noget nyt, ja, så giver vi slip.